Hej. Så fik jeg tændt mit kamera. Et gammelt Samsung digital kamera fra 2010 eller 11. Og siden 2017 har jeg tænkt på at lave YouTube-videoer. Men det har jeg bare ikke rigtig kommet i gang med endnu, fordi at min telefon den kan ikke optage så lang tid. Og så tænkte jeg, at mit kamera måske kunne optage. Og hvis det så lykkes mig at lave den her video her, så kunne jeg altid smide den op på Facebook, og så kunne jeg smide den op på YouTube bagefter. Men nu vil jeg lige se, hvor godt det her kamera det er, om det kan optage, om det er god i lyd og i billeder. Og så vidste jeg heller ikke helt, hvad jeg skulle lave den allerførste gang, når jeg prøver at lave en video. Men jeg tænkte lidt, at vi rundt i min lejlighed, fordi jeg tænkte, det var det nemmeste. Men hvis man kan høre fugle i baggrunden, så er det mine 4 undulater, der snakker. Fordi jeg har nemlig 4 fugle, der står lige herovre ved siden af spisebordet, så hvis man kan høre fugle i baggrunden, så er det bare dem. Men nu vil jeg lige tage mit kamera, og så vil jeg lige vise rundt i min lejlighed, så I kan se, hvordan jeg bor. Jeg tager lige mit kamera her. Her har vi så fuglene. Jeg har 4 undulater. Ja, jeg filmer lige. Så kan det være, at jeg kan komme med i en YouTube-video. Her har vi så Ida, den grønne. Og herover den grå her, det er Emil. Og så har vi Charlie den blå. Og Elisabeth den gule. Det var så mine 4 undulater. Så har jeg mit spisebord her fra IKEA med 4 stole til. Så har jeg mit sofabord, som også er fra IKEA. Og så har jeg min Gurli Gris puder. Ja, altså jeg er 36 år gammel, men jeg kan så godt lide Gurli Gris, fordi jeg synes, det er sådan en sød tegnefilm, så jeg har Gurli Gris puder til min sofa. Og Pokémon puder. Så har vi nogle puder, der ligner ugler, som jeg også synes, der er rigtig flot. Så har jeg min puff til min sovesofa, sådan at man kan sidde 4 personer hernede. Og så har vi ellers min sovesofa her, som ser sådan her ud. Og det er så en sovesofa fra Jysk. Her har vi så døren ud til gangen. Her hvor man går ind. Her har vi så gangen og hoveddøren. Og her har vi køkkenet. Og det ser så sådan her ud. Det er så også en fin størrelse, det her køkken, så det er fint tilfreds med. Jeg vil lige starte med at vise jer mine køkkenting. Jeg starter med gryderne.
Jeg har mit skab her til gryder. Gryder i flere forskellige størrelser, det er altid godt at have det, fordi når jeg kun er mig selv, og jeg laver mad bare til mig, så er det fint, at gryderne de ikke er så store. Men hvis man skal lave mad til 2 personer, for eksempel min kammerat, der nogle gange er her, og vi nogle gange spiser sammen, så er det jo fint at kan lave lidt større portioner. Så ja, og hvis man har gæster, så skal man også have lidt forskellige størrelser, afhængig af, hvor mange mennesker man skal lave mad til. Så det er altid godt at have lidt gryder i forskellige størrelser. Så har jeg min grydelåg, som passer til alle mine gryder. Så har jeg min drikkeglas, som er en lille størrelse. Så har jeg min aftenstallerkener, som er en lille størrelse. Jeg kan lige prøve at vise dem. Det er dem her. Det er de små, jeg har aftenstallerkener. Ligesom de små glas her. Det er også de små glas, jeg har. Så har jeg mine små tallerkener. Og så har jeg min ovnfad. Og her, der har jeg så min store glas, som er magen til dem, jeg lige har vist jer. Men det her, det er så bare en stor størrelse, fordi jeg har 2 forskellige størrelser af glas. Og dem her, som også er aftenstallerkener, som jeg også har 2 størrelser af, som jeg lige har vist de små størrelser af, så har jeg også dem her, som er de store. Det ser sådan her ud. Det er så dem her. Så har jeg mine underkopper. Og så har jeg min saucekander. Så har jeg mine kopper. Mine dybtallerkener. Og så har jeg nogle lange tallerkener, som er rigtig gode til is, hvis man skal servere is for gæster. Hvis man skal lave en dessert, hvor man serverer is og kage og jordbær, så har de her tallerkener en rigtig fin størrelse til det. Så dem er jeg også rigtig glad for. Så har jeg mine små skål, portionsskål, som er gode til grøntsager, hvis man skal servere mad for gæster, og det er en lille portion, man laver. Så har jeg de her glasskål til det. Så har jeg mine portionssaucekander. Det her, det er de små, jeg har af dem, som er på 15 centiliter. Det er dem her. Og så har jeg mine små skål, som kan bruges til remoulade og ketchup. Og så har jeg min store skål og min små skål, som kan bruges til kartofler og salat. For eksempel de store skål, hvis man har gæster, og der skal mad på bordet, som man selv skal tage, hvis det ikke bliver serveret direkte ind på bordet, så har man dem her til det, så gæsterne de selv kan tage. Så har jeg min skuffe med bestik og lidt plaster og min sauceskeer.
Så har jeg min skuff med gryderskære og isskære, som er købt fra IKEA. Dem her i lyserød, som jeg synes er rigtig pæne. De er rigtig gode til at tage is med, så dem er jeg også rigtig glad for. Så har jeg min skuff med pander og stegepander og grillpander. Og mere bestik. For eksempel nogle latteskærer, som har et fint mønster, som er købt på en svensk hjemmeside, der hedder Lucini. Og det er en hjemmeside, der sælger restaurantting og hotelting, eller ting til hoteller og restauranter. Men man kan også godt købe sig med privatperson derinde, så det er jo dejligt, man kan det. Og så har jeg mit bestik fra IKEA, som ser sådan her ud, som er rigtig pænt til hvide tallerkener. Og så har jeg min skuff her til lidt af hvert. Fryseposer og sådan nogle ting. To wokpander har jeg. Serveringsfad og lidt af det hele. Og små termokander på en halv liter, dem har jeg 2 af. Og min pomfritkurv, fordi hvis man får gæster, og man skal have pomfritter og lidt af hvert, så ser det jo pænt ud, at man serverer pomfritterne i en pomfritkurv. Så sådan lidt restaurantting, det er dejligt at have det. Det synes jeg, det er dejligt til, når man får gæster, og det skal jo se pænt ud, når man serverer tingene eller serverer maden. Og så har jeg mine termokander, som også er fra IKEA. Dem i grøn. Og så har jeg mine porcelæns kaffekander. Det er faktisk kaffekander, men altså, jeg bruger den til sovs, fordi der er låg på, så kan sovsen godt holde sig varm lidt, så det er jo dejligt. Og min skål. Og så har jeg min fryser. Min skabsfryser. Så har jeg min vinglas. Champagneglas. Colaglas. Snapsglas og ølglas. Og især de ølglas her, dem synes jeg er rigtig fede, fordi der står Tuborg på. Så dem skal jeg også have. Det skal jo se pænt ud, når man får gæster, og de måske skal have en øl til maden. Så ser det jo pænt ud at servere ølene i et ølglas, der står Tuborg på. Og hernede, der er min store portionssaucekander, som er på 30 centiliter. Mine små dessertskål, som er gode til is, hvis man skal have en lille portion is, så er de gode til det. Og dem her, ligesom de små glasskål, jeg har til hvis man får gæster, og at grøntsagerne de skal i en skål, i stedet for at ligge på tallerkenen, så er de her også rigtig gode til det. Det er så til en stor menu, fordi skålene de er også på 30 centiliter, ligesom
sausekanderne. Det er derfor, det er altid dejligt at have 2 størrelser tallerkener, sådan at man kan servere mad for gæster, om man skal have en stor portion eller en lille portion. Så går vi ud til gangen, eller ja, jeg har gangen herude, og så har jeg gangen herude i den anden ende af lejligheden, forbi fuglene, ud til den anden gang i den anden ende af lejligheden. Vaskemaskiner og tørretumler, vasketøjskur til rent tøj og til beskidt tøj, og så går vi ind i soveværelset. Jeg bruger så ikke soveværelset mere, fordi at jeg ved ikke, om man kan se det med kameraet, men der er fugtskader herinde, så jeg bruger det faktisk ikke længere. Så de senge, jeg havde herinde, dem har jeg så ikke længere. Og så går vi fra soveværelse ud til badeværelse, som ser sådan her ud. Ja, og masser af toiletpapir, fordi jeg er bare typen, der køber på tilbud. Og så når der er tilbud på toiletpapir, så køber jeg en hel masse af det. Og så kan det være, at man har til næste gang det er på tilbud. Så tilbud, det er altid godt at købe, at købe tingene på tilbud. Og så, som jeg snakkede om før med en kammerat, jeg havde, vi har faktisk gået på efterskole sammen. Ja, han gik der i 2005, og jeg gik der fra 2004 til 2006. Og mig og ham, vi har faktisk været kærester, både som børn og som voksne. Men det gik ikke rigtigt, men vi er bare venner den dag i dag. Men han har altså 2 kaniner hjemme ved mig. Og de står ude i min have, så jeg tænker, at vi lige skal ud og sige hej til dem. Hej to. Jeg filmer lige med mit kamera. Det var så min kammerats kaniner. Freja den brun og Anton den sorte hvid. Ja, og så nu her, hvor jeg snakkede om det med at spare penge, så hæver jeg også et lille beløb hver måned, som I kan se, at mine fugle, de har en spargris om på bordet. Nogle gange så køber jeg deres foder og tilbehør over nettet, og bruger deres konto, de har i banken. Mine fugle, de har deres egen konto og hævekort, og nogle gange så tager vi ud i Maxiso og køber til dem. Så det er lidt forskelligt, men så er det jo godt at kan betale både med kort og kontant, fordi så kan de spare lidt penge i banken, når man er ude i Maxiso. Og så har jeg 2 børn, som ikke bor hjemme ved mig. Jimmy og Elias, de får også lommepenge gang imellem, så dem hæver jeg også lidt til. Ja. Og mit navn er så Camilla Hansen Christensen, og jeg bor op omkring Aalborg i et lejet rækkehus. Jeg håber, I kunne lide min video. Tak for den gang. Hej!